Det næste foredrag, som er foredrag nummer 2, Peter, det handler om Ferraris Formel 1-historie. 75 år. Det eneste team, der har været med i Formel 1 i samtlige sæsoner. den 24. juni, der kommer mig og Peter til Strøjersamlingen igen. Og jeg ville jo ønske, at vi skulle snakke om den her bil. Jeg vil ønske, du har klaret dine regninger herinde, inden vi kommer næste gang. Jeg vil bare godt lige, inden vi går videre i den her video, sige, at den her bil har jeg kørt. Det er der synlige beviser på. Ja, og de er her. Jeg er den eneste, der har smadret Strøjersamlingens replika af verdens dyreste Mercedes. Jamen, vi har alle sammen noget at være stolt over. Den 24. juni, der kan du komme her på Strøjersamlingen og opleve mig fortælle om dengang, jeg smadrede den her bil. Vi går herover. Ja. Det er det her, det skal handle om. Det skal desværre ikke handle om Mercedes. Det skal handle om Ferrari, og det skal handle om Ferrari i Formel 1. Ja. Og det er Ferraris Formel 1-historie, det handler om. Og det er røverhistorier. Det er rørende historier. Det er triumfer og tragedier.